var en fantastisk dag. Svigerfar og svigermor havde foræret os bryllupsrejsen. Nej, hvor blev vi overrasket. Hver morgen blev vi vækket tidligt. For der er jo ikke nogen grund til at ligge derinde og lumre. Og der var jo en masse at se på. Men nogle gange behøver man ikke rejse så langt for at opleve noget nyt. Og hvorfor tage til Karibien, når vi kan holde vores bryllupsrejse hos svigerfar og svigermor? Det er jo den samme måne, man kigger på lige meget, hvor på jorden man er.